Velkommen tilbage til Carlos Forbi. I dag skal jeg tegne et lille lokomotiv for jer unger. Se, det her, det er det lokomotiv, som I ser i den her bog. I kan bare bladre op. Det er min nye hjemmeopfundne bog. Det er nogle super gode tegninger, og nu tror jeg vil tegne noget andet. Jeg tror, jeg tegner en dukke. Sådan, unger. Det her er den nye dukke. Hvis I vil være med i den store konkurrence, så skal I ringe ind til Carlos på nummeret, som I fik før i fitnesscenteret, og sende jeres tegninger ind. Farvel for børneteam. Det var alt.